Ja, det er de store kunder, der er blevet inviteret derovre i aften. Nu skal jeg bare lige sige, at vi har en tradition her ved den sidste af de her pigtråds tirsdage. Og de fleste af jer, der har været her før, de kan nok huske, at traditionen er jo, at vi kalder alle på scenen igen. Så skal vi have en af de aller største Chuck Berry's udødelige rock and roll musiker. Og ved du hvad, Jørgen? Vi har simpelthen også fået lige til at løse hende op. Er det ikke en pragtfuld? Selvfølgelig. Vi skal også med. Jeg skal lige stille dig. Yes, vi skal også med. Alle, der kan synge her. Ja. Nu skal ikke så nyde, I må ikke komme op på scenen. Det gør I en anden gang. Der laver vi til lidt konkurrence, hvis det er til næste uge. Men der var her Rock and Roll Music med hele forsamlingen. Dreamers, Lizzie og Lucien og Rock and Go selvfølgelig. Jeg skal lige høre, vi har ikke nogen flere dernede, vel, af de gamle rødder, der gerne vil være med? Jo, jo. En Richard, eller hvad? Ja, en lille Richard. Hvem er der? Hvem er? Vi er egentlig også nok. Tag den, Peter Sand. Hvad vil du have? Her. Du får det. Mangler en mikrofon? Ja, tak. Husk i lov, at der ikke tænker med det i år. Jørgen Lisby er her også. Du kan ikke spille rock og roll, vel? Eller synge. Jo, han kan ikke tog i tog. Du har bare din bose, har du. Hvad siger du, Per? Klar? Er I klar? Just let me hear some! Til næste år, vi satser måske lidt på hipster og sådan noget. Ja, men der, det er alt sammen meget, meget hjemme, hvis jeg siger det uden til det. Vi prøver i hvert fald at give gas også til næste år. Og der kommer selvfølgelig de her pigtråds tirsdag, det er helt sikkert. Ja, i næste uge, og det vil Holger lige om fortælle om, der er lidt ekstra, der er noget talentshow, professionelle, det vil jeg prøve at fortælle om. Tusind tak, fordi I møder så talentrigt op. Der er jo solskinner over det hele, der er solskinner, vi spiller her. Og vi hører os ned på P5
Nidhavns Eldorado. Jeg ved det. Tusind tak for det. Og hold da godt. Jeg skal lige sige noget. Der er fundet et kørekort. Uha. Det er kørekort. Så kan vi køre igen. Det er Pias, Pia Wolf. Hvor du er der? Nej, kom her. Det er fundet på herretøjlettet. Sit virke med scanner og arrangementer. Hithaus på torsdag. Det er også på torsdag. Og det er rigtig Hithaus, det ligger der jo stadigvæk. Det der er ved lydsaget, der er igen på Frederiksberg. Der er der stor koncert. Nu på søndag starter. Det er søndag. Og finder sig ind på den ting. Tak, Jørgen. Tak for det, og for mere at komme på torsdag på P5. Der er en halv time, som er rigtig nogle af de helt rigtig gode udvikler. Så jeg bare vil sige, fortsat god aften her på Dyrehavsbakken, og sige, ja, jeg håber, I kommer igen til koncerterne i næste uge, og på Midtsyn, og godt hjem. Hej.